Her har vi Godzilla. Det er min grønne leguan. Han er lige omkring 2 år og lige blevet kønsmoden. Man kan se, det er en han. Ja, det er hans adfærd, hans truende adfærd, når han ser sig selv, eller når der er noget, han bliver bange for, så kaster han lidt op og ned med hovedet og hiver posen ned. Jo, han er en han, og det kan man se, fordi han er sådan lidt tyk hernede ved haleroden. Og herinde under hans ben her, der har han sådan nogle poser, der kommer ud. Han er orange ned af kammen her, samt på benene her, og det vil så blive kraftigere, jo ældre han bliver. Godzilla, han er vegetar og lever af salat og grøntsager og frugt. Han stammer fra regnskoven og skal derfor have en dagtemperatur, der ligger omkring 30-35 grader, og en nattemperatur, der ligger på omkring de 20-25 grader. Hans terrarie, det skal have en luftfugtighed på noget, der ligger på en 60-80% af hensyn til hans lunger. Han får kalk på hans mad hver dag, og vitaminer. Det er livsvigtigt, fordi fra en leguan kommer ud af ægget, og til den bliver omkring 6-10 år gammel, der vokser den fra noget, der ligner måske 5-7 cm op til 1,80 meter. Så lige nu der har Godzilla et terrarie på 420 liter, hvor han går i. Det er så ikke så stort. Inden ret længe skal vi have bygget et nyt til ham. Der er 2 meter høj, 2 meter bred og 1 meter til 1,5 dyb. Så det bliver noget af et projekt. Jeg har haft Godzilla i 1,5 år, og vi er rimelig gode venner nu. Det tager mellem et halvt og et helt år at gøre sådan en leguan tillidsfuld. Den bliver aldrig tam, men tillidsfuld kan man få den. Og som I kan se her, så er han jo stille og rolig. Han kan dog hoppe enormt langt, springe langt. Han kravler rigtig godt. Det kan man så se på hans fødder her med hans skarpe klør her. Og han kan løbe uhyggeligt stærkt. Han elsker at kravle. Jo højere han kan komme op, jo bedre. Nogle gange så ender han op i gardinstangen, så... Men i hvert fald, det var lidt om mit kæledyr. Eller, kæledyr er han jo som sådan ikke, fordi det der med at kæle for en leguan, det er faktisk ikke noget, det er mest mit behov. Han er sådan set ligeglad. Men vi er sådan rigtig gode venner, Godzilla og mig. Så jeg glæder mig til at se, når han bliver fuldvoksen. På nuværende tidspunkt er han jo kun en lille bitte han på 80 cm, så der går lige nogle år endnu, inden han bliver stor. Rigtig stor, men så bliver han så til gengæld også stor. Så det var fra Godzilla og Irene, det her. Hej.